Ja, i dag skal vi snakke lidt om aminer, amider og nylon. Der gives 3 typer af aminer. Den primære amin, hvor der kun er bundet en carbongruppe til amingruppen. Den sekundære amin, hvor der er bundet 2 carbongrupper til aminen. Og den tertiære amin, hvor der er bundet 3 carbongrupper til aminen. Generelt, når man navngiver aminer, så nævner man carbongruppen, som om det var et radikal, altså den amin vil hedde metylamin. Og hvis der er 2 forskellige carbongrupper, så nævner man dem alfabetisk, så det vil være etyl, metylamin, og hernede vil det være etyl, dimetylamin. Hvis aminer reagerer med carboxylsyre, så kan de danne det, der hedder amider. I det her tilfælde der er det en ammoniak, der reagerer med carboxylsyren etansyre, hvor hydroxygruppen i carboxylsyren skiftes ud med ammoniakgruppen, så vi får amidet herhen. Så det her er etanamid. Så bliver det også dannet vand. Men da carboxylsyrene kan være svære at få til at reagere, så bruger man syreklorider i stedet for. En syreklorid vil sige, at hydroxygruppen er skiftet ud med et klor. Grunden til, at man bruger syreklorider er, fordi de er meget reaktionsvillige. Så reaktionen mellem etansyreklorid og ammoniak vil foregå relativt nemt, og her bliver biproduktet så saltsyre. Så kan man lave det, der hedder polyamider, det vil sige, at vi har en disyre og en diamin. Så kan de lave en polykondensation, hvor de laver et polyamid. Og kondensationen foregår stadigvæk ved, at hydroxygruppen reagerer sammen med et af H'erne i et af hydrogenerne i aminen, og vi får lavet vores amid. Altså et carbon med et dobbeltbundet O, der er bundet til nitrogen. Ja, og her bliver bundet så vand. I laboratoriet vil man bytte sin disyre ud med en disyreklorid. Så igen, hexan disyren er her skiftet ud med hexan disyreklorid, og herover har vi så hexan 1,6 diamin. Når de reagerer med hinanden, hvor klor går sammen med hydrogen og danner vores amidgruppe, så vi får dette stof hernede, som kaldes 6,6 nylon.